Okay, hej YouTube, og velkommen til første episode af Skyrim Let's Play. Og jeg har faktisk siddet og lavet 4 episoder, så vi er faktisk nået til Riverwood. Så I får ikke lige lov til at se den første del med. Der sker der heller ikke sindssygt meget. Og jeg tror det her er min lejlighed. Men der sker altså ikke rigtig noget af de første par parts, så jeg håber det er okay. Og på grund af at jeg ikke lægger de første par parts på YouTube, det er simpelthen bare fordi at jeg kunne få lyd til at virke. Jeg havde simpelthen bare glemt at slå mikrofonen til. Eller fra. Nej, til. Så de første par videoer, dem får I desværre slet ikke lov til at se. Men jeg håber ikke, det betyder alt for meget. Jeg kan altså godt sige det havde kedet jer ihjel de første par videoer. Fordi at det var ikke specielt spændende. Men jeg er i den her by indtil videre, og prøver faktisk at finde nogle mennesker, jeg kan snakke med. Jeg kunne godt tænke mig nogle våben ned, og det ser ud til at... Jeg er her altså også. Hallo. Så stiler jeg bare stof. Hallo. Ja. Hey. Okay. Okay, jeg har fået min første mission, ser det ud til. Og jeg skal finde en slags klo. Som ham der traderen simpelthen har mistet. Men jeg synes ikke, det er mega fedt, at jeg skal gøre det midt om natten. Så jeg spoler lige 12 timer frem. Og vi tog ud her, vi blev stående her i 12 timer, måske to, så vi bare stå og kigge lidt på, hvordan det er skifter hele tiden. Det gør også godt være spændende nogle gange, ja. Nej, allerede, kan jeg aflyse missionen eller sådan noget? Åh, lort. I don't. Tak. Okay, mange tak, tror jeg. Jeg ved ikke helt jeg skal fandme ikke det stjæle for mig. Nej. Okay, før at jeg begynder at så er du så klaret den der.
Ja. Hvor er den der grindstone henne? Der. Okay, så ser det ud til, at jeg åbenbart har lavet et lille våben. Ja, jeg tror bare, jeg spørger, skal jeg tage mig så? Okay, ja. Ja. Shit, man. Det er fandme ikke noget, jeg har råd til det her, da. Den er da magic og alt muligt. Og hunting bow. Ej, desværre guys, det ser ikke ud til det nu. Vi skal til at i gang med at gøre noget. Det her, det kan godt ende med, det kan godt blive lidt kedeligt, måske. Bare at stå og lave lidt iron. Men jeg synes faktisk lige, vi skal have det overstået. Og få... Jeg kan jo ikke lave noget. Jo tak. Hvad? Nej, det koster penge. Ja, men lad os da bare så få mission så. Det skulle... Vi sagtens skulle klare det. Jeg ser hvilken våben jeg har, og jeg skulle helst... Og jeg starter bare med min lungbog egentlig. Jeg har faktisk sådan en lille regel her, når jeg spiller Skyrim. Jeg dræber ikke bjørn. Sådan er det bare. Det er fordi min far hedder bjørn, så det bliver ikke dræbt. Så hvis jeg ser bjørn, og det er fordi, at jeg prøver at gå udenom den, så er det simpelthen på derfor. Hvis den går på mig, så dør jeg nødt til at dræbe den. Lad os se. Tror I, jeg kan komme over her? Det håber jeg da lidt selv, jeg kan. Det kunne jeg. Jeg ved fandme ikke lige, om der er en sti heroppe eller noget. Hvis der er det, og jeg ikke tager den, så føler jeg mig lidt dum, når jeg lige kommer derop. Og I så jo selvfølgelig ikke, hvilken slags class jeg valgte at blive. Chief, Mage eller Warrior. Jeg valgte klassen Warrior, fordi at det er helt klart den class, som jeg kommer til at... eller helt klart den slags våben. Den playstyle spilmåde, som jeg kommer til at bruge i hvert fald. Så det er... Nå. A freaking bowman. Jeg tænker bare lidt, jeg lige så godt kan rende rundt og samle ting op, for dem er lige dræbt. Jeg kan lige så godt, bare... Jeg svælder op den sidste.
Det skulle helst ikke være noget problem, da. Godt. Det var vist de første mennesker. Jeg tror bare, jeg holder sværdet, hvis jeg nu lige skulle blive overrasket igen. Og jeg er ikke helt klar på den her. Jeg håber da ikke, at det her det er en mission, hvor jeg skal dræbe en masse folk. Så. Men lad os da lige kigge os lidt rundt. Åh. Der var fandme en sti, var der ikke? Er det en sti der? Ja, det er bare fandme en sti, men jeg har taget en eller anden dårlig vej. Der er fandme folk, der går rundt over. Jeg tror sådan bare rent gæt, at de ikke er gode. Jeg vil lige tage min logo på, da det står okay langt væk. Jeg stikker til at ramme med den her bog. Sådan er det bare. Okay, jeg står også over for en, der stinker til at ramme åbenbart. Det her, det går livet sagt rigtig, rigtig skidt. Så jeg tror bare, jeg går efter at få med bog her. Det gik sgu lidt nemt i forhold til det bog der. Ja, vi kan lige så godt komme videre her. Og lad os bare se at få lidt fart på. Jeg vil gerne have den her mission også, så jeg kan komme videre til det der wildcode ting der. Jeg vil have, skal sgu ikke ramme så flere pile der. Så må man godt glemme, du gør. Ja, du stinker til at ramme, mand. Level 2! Er hunting bow. Nej, jeg overgår faktisk ikke at finde de andre også og tjekke dem ud. Åh, ja, lad os bare gå herind, mand. Jeg troede ikke, jeg gav 2, egentlig. Ja, jeg er i hvert fald tæt på at gav 2. Det er så også noget med nogle skills. Det kan være, jeg skal gå derind. Lige at tjekke ud, hvad der er noget, jeg kan opgradere eller noget, fordi jeg skulle mene, hver eneste gang, der stod lige, at jeg havde opgraderet mit heavy armor. Så level up. Leveling up. Okay. You level up, chose your attributes to advance. Health. Stamina. Nej, jeg tror altid, jeg vil gå op i health her i starten, fordi det synes jeg skulle være vigtigt. Perks to increase. Noget med, jeg har fået sådan nogle stjerner egentlig, da jeg startede spillet, som hørte til mig. Jeg ved det sgu ikke helt. Det kan godt være, at det ikke helt har noget med det her at gøre, men det må vi se jo. Er der andet, jeg skal have gjort med magic? Nej, jeg tror ikke. Jeg skulle mene, at man skulle lære magic et eller andet white hole eller noget først. Jeg tjekker da lige de her folk ud først. De har en god høresans, de her folk, jeg er imod. De kunne i hvert fald godt høre mig. Ja. Bed.
Må jeg tage den, ellers ikke sådan noget? Nope. Oh, en chest! Fint om. Noget gold. Okay. Ja, yeah, lad os komme videre her. Nej, jeg hader spiders. Ej, dem kan jeg bare overhovedet ikke lide. Men jeg lægger ud til, at jeg skal mod nogen lige for det. Åh, der står en, der er den AMT i forvejen. Det skal jeg sgu da ikke stå og glugge i dem. Hvad fanden er det for noget? Hvilken vej? De her huler her, de ser altså ret top ud. Men det tror jeg sgu ikke helt, de er. Hvad? Jeg er faktisk rimelig sikker på, at de ikke er. Og ellers vil de godt nok være en mega enormt kedelig mission, det her. Ja, ja, se selv. Jeg gider fandme ikke være din, mand. Han gjorde sgu lidt ondt om der. Okay, lad være med at trykke på den lever der. Ah, jeg tjekker altså lige hurtigt, om der er noget heroppe. Det ser... Jo, der var skrevet om noget der. Nej. Ja. Nej, nej. Nej, nej. Good, that was all I need to use. That was all I need to use. Åh, den er lidt værd. Jeg troede lige, at jeg lige havde fået kilden til rigdom. Chief? Ej, den overgår jeg altså ikke til at læse. Okay, ja, men det er fint. Så kan der ikke nogen, der kan følge efter mig, tror jeg ikke i hvert fald. Ah! Hvad er I for nogle klomdyr? Eller hvad er du for et klomdyr, hedder det? Der ligger der endnu en af dig. Ja, det var skidt. Okay, der var flere af de her dyr her. Nå, den er død. My fail. Hvad fanden, mand? Det er jo fandme et klamt dyr. Sådan dyr gad jeg godt nok ikke være det. De har noget af en value, dem her, da. Kunne jeg høre det der? Eller det er selvfølgelig kunne I det. Eller også var det bare, det har ikke bare været mig. Åh, nej, spider. Ja! Jeg skal fandme ikke ind til den der, det kan du... jeg kan lige så godt, bare... Jeg svælder op den sidste.
Det skulle helst ikke være noget problem, da. Godt. Det var vist de første mennesker. Jeg tror bare, jeg holder smørene, hvis jeg nu lige skulle blive overrasket igen. Jeg var ikke helt klar på den her. Jeg håber da ikke, at det her er en mission, hvor jeg skal dræbe en masse folk. Så. Men lad os da lige kigge lidt rundt. Der var fandme en sti, var der ikke? Er det en sti der? Ja, det er bare fandme en sti, men jeg har taget en eller anden dårlig vej. Der er fandme folk, der går rundt over. Jeg tror sådan bare rent gæt, at de ikke er gode. Jeg vil lige tage min logo på, da det står okay langt væk. Jeg stikker til at ramme med den her bog. Sådan er det bare. Okay, jeg står også over for en, der stinker til at ramme op bold. Det her, det går livet sagt rigtig, rigtig skidt. Så jeg tror bare, jeg går efter at få med bog her. Det gik sgu lidt nemt i forhold til det bog der. Ja, vi kan lige så godt komme videre her. Og lad os bare se at få lidt fart på. Jeg vil gerne have den her mission overstået, så jeg kan komme videre til det der wildcode ting der. Jeg vil skal sgu ikke ramme så flere pile der. Så må godt glemme, du gør. Ja, du stinker til at ramme, mand. Level 2! Er hunting bow. Nej, jeg overgår faktisk ikke at finde de andre også og tjekke dem ud. Ja, lad os bare gå herind, mand. Jeg tror ikke, jeg level 2, egentlig. Ja, jeg er i hvert fald tæt på okay, level 2. Det er så også noget med nogle skills. Det kan være, jeg skal gå derind. Lige at tjekke ud, så noget, jeg kan opgradere noget, fordi jeg skulle mene, hver eneste gang, der stod lige, at jeg havde opgraderet mit heavy armor. Så, level up. Leveling up. Okay. You level up, chose your attributes to advance. Health. Stamina. Nej, jeg tror altid, at jeg vil gå op i health her i starten, fordi det synes jeg skulle være vigtigt. Perks to increase. Noget med, jeg har fået sådan nogle stjerner egentlig, da jeg startede spillet, som hørte til mig. Jeg ved det sgu ikke helt. Det kan godt være, at det ikke helt har noget med det her at gøre, men det må vi se jo. Er der andet, jeg skal have gjort med magic? Nej, jeg tror ikke. Jeg skulle mene, at man skulle lære magic et eller andet white hole eller noget først. Jeg tjekker da lige de her folk ud først. De har en god høresans, de her folk, jeg er imod. De kunne i hvert fald godt høre mig. Ja. Bed.
Må jeg tage den, ellers ikke sådan noget? Nope. Oh, en chest! Fint om. Noget gold. Okay. Ja, yeah, lad os komme videre her. Nej, jeg hader spiders. Ej, dem kan jeg bare overhovedet ikke lide. Men jeg lægger ud til, at jeg skal mod nogen lige for det. Åh, der står en, der den er MT i forvejen. Så skal jeg sgu da ikke stå og glug i dem. Hvad fanden er det for noget? Hvilken vej? De her huler her, de ser altså ret top ud. Men det tror jeg sgu ikke helt, de er. Hvad? Jeg er faktisk rimelig sikker på, at de ikke er. Og ellers vil de godt nok være en mega enormt kedelig mission, det her. Ja, jeg ser selv. Jeg gider fandme ikke værdien, mand. Han gjorde sgu lidt ondt om der. Okay, lad være med at trykke på den lever der. Jeg tjekker altså lige hurtigt, om der er noget heroppe. Det ser... Jo, der var sgu om noget der. Nej. Ja. Nej, nej. Nej, nej. Good. That was all I need to use. That was all I need to use. Den er lidt værd. Jeg troede lige, at jeg lige havde fået kilden til rigdom. Chief? Ej, den overgår jeg altså ikke til at læse. Okay, ja, men det er fedt. Jeg kan ikke nogen, der kan følge efter mig, tror jeg ikke i hvert fald. Ah! Hvad er I for nogle klopdyr? Eller hvad er du for et klopdyr, hedder det? Der ligger der endnu en af dig. Ja, det var måske så. Okay, der var flere af de her dyr her. Nå, den er død. My fail. Hvad fanden, mand? Det er jo fandme et klamt dyr. Sådan dyr gad jeg godt nok ikke være det. De har noget af en value, dem her da. Kunne jeg høre det der? Eller det er selvfølgelig kunne I det. Eller også var det bare, det har ikke bare været mig. Åh, nej, spider. Ja! Jeg skal fandme ikke ind til den der, det kan du... Lige pludselig så gik mit
videokameras program ud lige før, så det var derfor, at jeg lige røg ud. Og jeg er mod den her spider her, og jeg er blevet hittet ret low. Og så er der en mand, der står og skriger på, at jeg skal dræbe den. Hvad fanden tror jeg er i gang med, mand? Jeg tjekker lige hurtigt, om jeg har nogle health pots. Det her, det skal jeg fandme ikke tabe nu. Potions. Mange tak. Det var godt. Jeg har næsten dræbt den. Måske en lidt tøse mod at dræbe den på. Ja, jeg er sgu i gang. Du kunne fandme heller ikke dræbe den selv. Du kunne ikke, mand, din noob. Det her, det er det sværeste ever. Nå ja, bare lad ham løbe. Jeg ved, om jeg ikke støder ind i ham lige om lidt igen. Det skulle ikke undre mig i hvert fald. For jeg håber, at der er en golden claw. Yeah. Jeg vidste, han døde sikkert af dem her. Sådan en noob. Seriøst, hvis jeg skal være helt ærlig, går, så orker jeg virkelig ikke kæmpe mod det her. Og jeg tror helt seriøst, at jeg ikke er dum nok til at løbe derind. Jo, det var jeg. Okay, jeg er så skuffet over mig selv lige der. Jeg gik heldigvis level op, så jeg har stadigvæk ikke brug for andet end health hele tiden. You are... Nej, I don't need it. Hvor dejligt, fuld liv. Let's see. Jeg har stadig lyst til at opgradere den her. Og heldigvis, så fik jeg lige fuld liv. Lad os se, om ham der ikke står op. Skal I ikke vågne? Yes, alle! Ikke for noget, men ham der, han var fandme dårlig. Fedt, svær. Fuck nu bare af, mand. Spinning! Nå. Yeah. Jeg tror ikke helt, at jeg er sikker på, at jeg skal løbe igennem der. Jo, jeg er sikker på, at jeg skal igennem der. Eller er det bare mig, eller ligger der en chest der? Det var mig. Eller...
not... Ja... Oj, jeg gjorde det ved mig. Nå. Ikke fordi jeg kunne bruge det til den måde. Ja, det er lort. Ja, selvfølgelig. Så er der bare sådan samme ting, man bare skal trykke på, og så virker det hele. Hvis der var sådan en på den anden side i går, så ville jeg fandme sur. Nå, men jeg gider seriøst ikke være herinde i det her skeletsted længere. For at være helt ærlig, ikke? Wow, der dræbte jeg dem lige, selvom jeg havde nærmest fuld liv. Nå, men for at være helt ærligt, der er ikke noget imod. Wow! Ej, så mange! Ja da, jeg elsker det der, når han gør det der, når de er fuld liv. Eller næsten fuld liv. De har sgu alligevel nogle stærke våben, dem her. Men de giver svært minus. Jeg skal altså også snart have sådan et fedt two-handed våben-agtigt noget. Men jeg ved, om der ikke kommer en boss i det her, eller sådan noget, så skal jeg nok. Jeg tror ikke, det der spider, det var sgu sådan en mini-boss-agtigt noget. Nå, men for at være helt ærlig, ikke, så vil jeg faktisk bare gerne ud af mig. Ret hurtigt. Og lad os lige se, om det ikke skal være enden på part 1. At jeg kommer ud herfra. Okay. Det gik fandme stærkt. Man skulle bare bruge sit stemme, ja. Tænk der. Ja, det er bare two-handed igen. Det orker jeg ikke bruge. Iron Arrows. Ja, jeg synes, hvis jeg skal være ærlig, at altid bare tage dit Iron Arrows der. Nå, lad os lige skynde os og lige klare første mission, og så... Er det nok enden på part 1? Nu ved jeg ikke helt, hvor lang den her er, men... Kan jeg bruge noget? Sikkert. Ej, det er over alt det her mushrooms her. Jeg tager bare lige alt, hvad jeg kan få fat på her. Der er ikke mere. Tror jeg ikke. Og jeg overgår heller ikke tjekke dem. Hvor er det her enden? Nej, det var det ikke. Det kunne jeg faktisk bruge det hele, tror jeg. Og jeg tror lige, den er blind. Det gjorde den heldigvis ikke. Yeah. Hvad er du for en, der er der? Nå, du kunne bare se mig med ryggen til, hva'? Det her sted, det er faktisk en lille bitte smule uhyggeligt. Det er ikke specielt svært og svært, ikke? Men det er faktisk en lille smule uhyggeligt. Jeg tror ikke rigtig, der er noget så meget her. Jeg tror faktisk bare gerne, jeg vil hen til bossen. Ja, hvorfor er de over alt de der monstre, ikke? Noget der. Men det ser ud til, at ham her er sådan en slags guard-agtig noget, som beskytter et eller andet. Og lad os håbe, det er bossen. Lad os ikke håbe det. Eller lad os håbe det, undskyld. Au! Så virker den bare der, hvor jeg starter, mand. Hvad er det der for noget? Lad os se, om der ikke er nogen andre chests. Det var der ikke. Det var der ikke. Nej, det var der ikke. Ja. Ja, når jeg kunne rigtig godt tænke mig lige at få endet det her nu sådan til første part.
Der går nemlig heller ikke. Nu skal jeg altså lige kigge efter, om der er sådan et håndtag her. Det er der fandme ikke. Se, hvor tæt på, jeg kan komme. Ej, så bliver jeg endda ramt 2 gange. Wow, ja, det der, det var virkelig noget værd lort. For at sige det lige ud. Han fik jeg ned. Og det gik ikke specielt lang tid, før han var nede der. Jeg synes, jeg så nogle andre folk gå rundt. Yep, jeg havde fuldstændig ret. Ham vil jeg rigtig gerne hurtigt hernede. Good job. Good job, good job. Jeg synes, jeg så en til. Var der ikke flere? Ja, det var mig, der egentlig skyder efter mig. Ja, det var der. Oh, spinning! Hej. Nå, jeg skal lige hurtigt have tjekket, om der er nogle items eller noget. Hvad fanden, det ser ud til, at jeg er tæt på en udgang. Hvor jeg skal hen i hvert fald. Hvad er det? Oh! Ja, jeg kan ikke komme tilbage igen. Men jeg ved, om det er heller ikke. Det ser i hvert fald ud til, at det her, det er ikke kun lige en boss battle eller noget. Hvad? Det er det til, at der er klar. Hvad fanden? Så har jeg ikke engang den der golden claw, eller hvad? Det skal jeg lige helt sikkert være. Ja, og det er noget af lort. Nå. Hvis jeg ikke kan komme videre nu, ikke også, så bliver jeg gal. Nå, det ser sådan ud, jeg kan godt komme videre. Det er ild af det, tog bare ikke så langt, så man brænder ud. Burnout. Nå, der er lige en lille indgang her. Skal vide, om der ikke skulle være sådan en lille golden claw til mig her? Åh, den er værd. Den er noget værd. Alt hvad der er noget værd kan bruges. Og måske ikke lige for alt. Stop dig selv. Ej, jeg tror lige, jeg har fundet vejen. Hvad er det for noget derinde? Der burde altså virkelig være en vej et eller andet sted. Der er lige nogen, der skriver noget til mig, men det tjekker lige om 2 sekunder. Arr. Men her har jeg jo længe været. Skal jeg? Tror I, jeg skal løbe den her vej igen, eller hvad? Jeg løber altså ikke meget længere tilbage end her, da. Ej, det overgår jeg ikke.
Jeg tror altså ikke, jeg skal så langt tilbage. Det kan ikke helt passe. Jeg kan i hvert fald ikke helt få det til at passe. Jeg tror, det er fordi mit endgoal, det er den retning. Noget med det i hvert fald. Og så må den der golden claw, den mod. Åh, jeg tror, jeg ved, hvor den er. Jeg tror, jeg ved, hvor den er. Lad os lige tjekke herinde. Jeg troede, jeg vidste, hvor den var. Jeg tror... Hvad den har så til at stoppe en gang? Jeg vidste. Jeg vidste. Hey, hvad er det? Nej, der har jeg været inde. Er det ikke en skid, mand? Så spænder jeg det bare fuldt, mand. Hvad fik jeg ud af at skyde dem ned? Ikke så meget. Der var ikke rigtig noget, jeg kunne få til at brænde eller noget som helst. Kan ikke få den der ned eller noget? Det kan simpelthen ikke passe, det her. Jeg tror, at det her, det blev første part af vores Let's Play Skyrim-serie. Og så vil jeg senere, eller så vil jeg prøve at finde ud af det her. Hvordan man gør. Hvordan jeg kommer videre. Og så laver jeg en ny serie, når jeg lige har fundet den der klor der. Eller så laver jeg et nyt afsnit, hedder det. Og ja. Og så skal jeg nok fortælle jer, hvordan det var, jeg gjorde. Nej! Ja, vi stopper ikke endnu. Desværre. Eller, undskyld. Ikke desværre. Jeg tror nemlig lige, jeg fandt ud af, hvordan jeg skulle gøre. Pictures. Tror jeg nok det var. Det håber jeg i hvert fald. Nej, ikke en skid jeg kan bruge til. Ikke en skid jeg kan bruge. Jeg bliver virkelig snart sur. Hvad sker der her nu? Ja, det er sikkert noget herovre. Nej, herovre har jeg været. Det er altid noget herovre, tror jeg. Tror jeg ikke, jeg har et item. Sådan et eller andet.
der kan hjælpe mig måske. Iron Dagger, Iron Helmet og Iron Ingot, fedt. Jeg kunne ikke bruge noget lige nu. Helgen Keep K. Hvad fanden? Bertie, by order to all able. Nå. Det ser ud til, at jeg sidder selv på den. Jeg forstår det bare ikke lige helt. Der er en sommerfugl dyr. Det må I give mig. Det kan jeg ikke se, hvad jeg er for dyr. Sommerfugl eller vingeragtig noget. Det er sommerfugl dyr. Jeg har så dyr. Uglen. På bjørnen. Hvad hvis vi sender sådan der? Hvad med efter dyrenes størrelse? Nå. Det ser ikke ud til, at der sker så meget. Så ja, det var nummer 1. Og jeg lover jer, at jeg nok skal finde ud af, hvad man gør. Og så, vi ses i part 2. Tak fordi I så med.